at fortælle en historie om Dan og Mark. Dan og Mark, de var naboer. De havde begge to koner, og Dan havde en gravid kone. Hun var i 6. måned. Hun hed Yvonne. Mark var gift med, jeg tror, de kaldte hende Misser. De havde 2 halvstore piger. Dan rejste meget på forretningsrejser. Yvonne var meget alene. Det troede Dan i hvert fald, indtil han fandt ud af noget andet. Det var sådan, at Mark var et meget varmblodet menneske og meget glad for kvinder. Så han havde sine daglige gang over ved Yvonne. Og det var sådan, at han ville godt noget lidt mere end at bare sidde og holde i hånd. Men ja, det blev i første omgang ikke til mere. Nu skal jeg lige sige, at Yvonne, hun var meget, meget smuk, billedskøn, men ikke så intelligent, så det gjorde noget. Det havde Mark gået og tænkt på, at den kombination kunne han måske udnytte på en eller anden måde til fælles glæde. Og nu var det jo sådan, som jeg allerede har fortalt, at hun var gravid. Og så en dag, hvor de sidder og holder i hånd, så siger han, jeg kan se, at det barn, du bærer under dit liv, eller under dit bryst, kun har 1 øre. Og godt nok var hun ikke så intelligent, men jeg tror alligevel, hun synes, at det var lidt underligt, at han kunne se det. Så hun sagde, hvordan kan du se det? Nå, men der var han meget hurtigt, så sagde han, at jamen, jeg kan se det på dine blusende kinder. Nå, kan man virkelig det? Og undrede hun sig lidt over. Ja, men det er da forfærdeligt. Ja, det synes jeg også, sagde Mark. Jeg synes ærligt talt ikke, at din mand har gjort sit arbejde særlig godt. Ja, men hvad skal jeg da gøre? Det kan jeg hjælpe dig med. Jeg er en dygtig øremager. Det skal vi nok forklare. Ja, det håber jeg så sandelig også. Jamen, hvordan skal vi klare det? Nu vil jeg ikke komme en masse detaljer her. Kun antyde, at de gik i sovekammeret. Og de arbejdede meget grundigt på sagen. Yvonne, hun tænkte ikke, at der var noget, der kunne hedde noget, der var forbudt. Hun tænkte bare, jamen, vi har et arbejde, vi skal gøre. Vi må hjælpe det barn, som slet ikke er født endnu. Hun kunne ikke se, at der var noget forkert i det. Og Mark kunne da bestemt heller ikke se, at der var noget forkert i det. Da de så var blevet færdige, så siger han, jamen, ja, nu har jeg så nogenlunde fået lavet øret, så dit barn vil blive født med 2 ører. Men prøv lige at se på dine egne ører, eller se på mine, det er nok nemmere. Et øre er meget kompliceret med mange krinkelkroge. Det er ikke noget, jeg lige kan gøre færdigt, bare lige sådan på en dag. Nej, nu skal det finpudses. Nå, jamen hvis det er det, der skal til, kan du så komme i morgen? Det kunne han selvfølgelig godt. Den næste dag kom han, og seancen gentog sig, uden at igen behøve at komme ind på alle detaljer. Det jeg dog vil sige, det var, at han var virkelig, virkelig meget grundig, og det tog så lang tid, så til sidst så siger hun, jamen, nu skal vi jo også passe på, at mit barn ikke bliver født med 3 eller 4 eller 5 ører. Nej, nej, det skal du ikke være nervøs for. Jeg har styr på det. Så gik der et par dage, hvor de stadigvæk lige skulle finpudse lidt. Så kom manden hjem, så var Dan der lige pludselig, og så siger Yvonne, jamen,
Jamen, det er godt nok noget kønt noget, du har lavet. Du har slet ikke lavet barnet færdigt. Nej, nu har jeg, kan jeg fortælle det, jeg har været nødt til at have fat i Mark, og nu bliver det født med to ører. Nå, og han ville så have, at hun skulle fortælle alle detaljer om det, selvom han måske nok havde nogle fornemmelser af. Og igen og igen skulle han høre det, og han blev mere og mere gal. Og jamen, han var faktisk ude at hente sit gevær, fordi han tænkte, nu skyder jeg sgu min kone. Længere den ikke. Men så siger hun, naiv som hun var, jamen, vi vil jo bare gøre det for at hjælpe dig. Og hvis du tror, jeg lyver, ja, så skid mig bare. Og så forstod han, jamen, hun havde jo handlet i god tro. Så han skød hende ikke. Men stadigvæk var han meget ond i sulet, så jeg tænkte, han må have fat i Mark. Så han siger til sin kone, kan du ikke lige få Mark til at komme herover? Jeg tror gerne, han kommer og besøger dig. For at lokke ham herover, så skal du bare sige, at der stadigvæk lige er et par ting, at du godt vil drøfte med ham. Du skal ikke nævne mere om det der øre. Det er jo lavet nu. Men det talt bare helt dagligdags, så skal han nok komme. Og han kom også, og Dan holdt sig lidt borte. Men så lige pludselig kom han løbende til med gevær og en pistol og alt muligt. Han havde mange skyder på sig og lavede en frygtelig larm. Og Mark, han ledte jo efter et gemmested. Han kunne ikke finde andet end sovekammeret, som han efterhånden kendte ret godt. Der var en lille plads, hvis nu sengen står her. Vinduet er der, og så var der lige en lille plads der, hvor han kunne sætte sig ned, gemme sig sådan halvt ind under sengen. Og det var så det, han gjorde. Så kommer manden ind, og ja, til først han tænker det, ja, nu må jeg hente og skyde ham. Men hele tiden får han nye idéer, så tænker han, jamen, det var måske også rimeligt at skære et øre af ham. Det er jo ligesom øre, det her drejer sig om. Men det kan jeg ikke. Jeg har heller ikke en kniv på mig, og det har jeg ingen erfaring med. Jeg er god til at lave øre, men at skære dem af, det ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal gøre. Så løb han så ud, fordi så ville han så finde en, der... Han kendte jo så mange, der havde knive. Men mens han var væk, så kom han til at tænke på... Det var noget, han havde hørt, at de gjorde i Tyrkiet, som er et noget barbarisk land. Der skærer de en vis anden legemsdel af samtidig, uden at jeg igen behøver at komme ind på detaljer, men altså det ville jo virkelig være en straf, en mand kunne mærke, ikke også? Både fysisk og psykisk, så det kunne måske være meget godt. Og ja, så tænkte han, det er nok det, jeg skal gøre. Han havde ikke fået skaffet kniven, for lige pludselig fik han en ny idé, og det var så den, det endte med, han førte ud af livet. Så går han ind til sin kone og siger, kan du ikke få fat i Misser? Det var jo Marks kone. Hvad skal vi nu med hende? Ja, men lok hende herover. Du kan jo godt fortælle sådan hele historien, og fortælle, at hendes mand, som hun holder meget af, er i stor fare, fordi måske kommer han til at miste noget, som en mand ikke ønsker at miste. Og det vil også skade dig. Nå, ja, men det var det, hun skulle sige, og det gjorde hun så. Og Misa kom jo så også derover. Forestiller nu stadigvæk dernede ved halvvejs under sengen, der ligger Mark jo. Og han kan jo se det hele, da Misa så kom med ind i sovekammeret. Så siger Dan til Misa, ja, din mand har gjort mig en meget, meget stor tjeneste, og det vil jeg gerne give videre gengæld med en god tjeneste. Og så fortalte han historien om det der med øre og så videre. Og jamen, hun blev da godt nok lidt træt af at høre dem, så sagde hun, jamen, hvordan skal jeg blandes ind i det? Ja, men
det, jeg har tænkt. Han tænkte simpelthen, han lavede hele tiden om på sine planer. Du har jo to, eller jeg har jo to dejlige piger, men det er godt nok nogle korte næser, de har. Jeg har næsten aldrig set så korte næser før. Jeg kan lave ører. Jeg kan også lave næserne lange. Ikke lange, så det er grimt, men så det vil være passende til en pige. De bliver jo også snart unge piger og skal se lidt godt ud. Hvad siger du til det? Hun var egentlig ikke særlig vild med ideen, men følte sig også lidt presset. Så han fik hende jo op på sengen, og det er altid ikke været særlig behageligt for Mark at skulle se på det, der nu skete, uden jeg igen vil komme ind på alle detaljerne. Men ja, han brugte nok lidt tvang, og på et tidspunkt var det jo så overstået. Så skete der det et par måneder senere, at Yvonne fødte et dejligt barn med to velskabte ører. Specielt det ene var meget, meget perfekt. Der havde vor herre virkelig haft en heldig hånd. Så var der jo de to piger, der skulle have de der næser lidt længere. Hvordan det egentlig gik, det ved jeg ikke. Men altså, jeg synes også, det er lidt mærkeligt egentlig, fordi de var jo født, ikke? Så det meldte historien ikke noget om. Men det, man kan lære om, det er, at den, der lærer sidst, lærer bedst. Jens Nielsen har en gård. Den ligger ned til åen. Og disse lave jorder, der skal helst drænes, hvis der skal dyrkes noget korn. Og den her fortælling foregår længe før kommunalreformen. Så tingene dengang blev bestemt af sognerådsformanden. Og åen ned til Jens Nielsens dræn, det blev så bestyret af sognerådet. Alle i byen ved, at Jens Nielsen er godt gal i hovedet. Åen er ikke i år blevet renset op efter forskrifterne. Så Jens Nielsen er meget gal i hovedet, fordi hans korn er ikke i orden. Alle i byen ved det. Og en dag, så går Jens Nielsen op til sognerådsformanden. Han skruer over markerne, og han har passet det sådan lige præcis klokken 9, for før klokken 9, der er sognerådsformanden privatperson, men efter 9 kan han modtage sine undersåtter. Jens Nielsen kommer ind i gårdspladsen, lige netop som sognerådsformanden kommer ud fra stallen. Goddag, siger Jens Nielsen. Goddag, Jens, siger sognerådsformanden. Og så står de lidt der og kigger ud. De ser ikke lige hinanden i øjnene, så kigger lidt ud over marken. Og hvad taler man så om? Så taler man selvfølgelig om vejret og andre ting, man ikke har nogen indflydelse på. Ja, du skal vel have dit kaffe, siger sognerådsformanden. Jo, tak, siger Jens Nielsen. Og så går de ind i køkkenet, og der kommer fru sognerådsformand, sognerådsformandens kone. Hun sætter kopper frem, og kalden kommer også ind, og de drikker kaffe. Det er nu mest sognerådsmandens formandens kone, der siger noget. Ja, I har vel jeg meldt jer til Madsens sølvbryllup. Der er jo papir nede i brusen. Jo. Ja, så er der vel snart bryllupsmedens datter. Det så i hvert fald sådan ud sidst, hun var hjemme. Ja, hun har jo også alderen til det. Sådan da. Og så sidder de der og drikker kaffe og snakker løst og fast. Og de får en leverpostej med og en ostemad. Og så er vores formanden kommer syltetøj på leverpostejsmaden. Og Jens tænker, han er måske lidt usikker, eller det gør han måske altid.
Så da der er gået et stykke tid, så rejser Jens Nielsen sig op og siger, ja, men hvis jeg også hellere kom hjem, Maren, hun kan da forstå, hvor jeg bliver af. Jamen, det må da hilse Maren mange gange, når du kommer hjem, siger sognerådsformandens kone. Og så lister Jens Nielsen hen mod døren. Og lige det, han tager døren, så siger sognerådsformanden, forresten, Jens, jeg har bedt Martin om at rense åen op i næste uge. Nå, er det ved den tid, siger Jens Nielsen. Og så går han ud af døren, glad for sig selv, at han fik afleveret den der ironisk bemærkning til sidst. Den forstod han vel. I kender historien af en eller anden mærkelig grund. Jeg ved ikke, om I har set et program, så står der 4 fortællinger om Bukke på en bro. Jeg ved ikke, hvor det 4-tal kommer fra. Det, jeg vil fortælle om, det er, jamen, I kender den fra Grimms eventyr med de 3 Bukke Bruse, ikke? Ja. Altså, den ender jo med, at trolden bliver snydt og bliver stanget ned fra broen. Men jeg kan et par andre historier om Bukke på en bro. Nu skal I høre. Der var 2 bjerge, og imellem dem var der en smal bro. På begge bjerge boede der en gedebuk. Nogle gange skete det, at bukken fra det østre bjerg gik ned over broen og over furagerede, som man siger i jægersproget, altså, og græssede på det vestre bjerg, bare for at prøve noget andet. Og det skete også mange gange, at geden fra det vestre bjerg gik ned og over den smalle bro for at græsse på det østre bjerg. Det gik jo fint nok, indtil de en dag begge to mødtes på broen fra hver sin side. Flyt dig, sagde den ene. Ja, det er mig, der skal over broen nu. Næh, sagde den anden. Det er mig, der skal over broen nu. Så stod de lidt der og glodede om på hinanden. Og så satte de hornene imod hinanden og begyndte at skubbe og skubbe og skubbe. Frem og tilbage. Men det eneste, de fik ud af det, de var præcis lige stærke. Så det eneste, de fik ud af det, det var, at de begge to blev skubbet ned af broen og ned i floden nedenunder. Våde og vrede kravlede de op, hver på sin side, og traskede hjemover. Det var der ikke meget ved. Men jeg kan en anden historie om det samme. De mødtes på broen. Vi har et problem, sagde den ene. Ja, det ser sådan ud, sagde den anden. Altså, jeg flytter mig ikke. Det gør jeg heller ikke. Så stod de lidt og tænkte sig om. Så sagde den ene, denne bro er vældig smal, men... Så sagde den anden, jamen måske kunne vi... Ja, måske hvis vi nu er meget forsigtige. Og lige så forsigtigt krabbede de sig forbi hinanden, meget omhyggeligt, og kiggede meget på ikke at forstyrre ligevægten for den anden ged. Og sådan kom de begge to igennem kom ud på deres nye græsgang, som de gerne ville. Det var 2 historier. Men der er ingen af dem, der fortæller, hvad der så skete. Det er der ingen, der ved noget om. Men måske kan vi gætte. Måske var det sådan, at de havde undgået at mødes på broen, fordi det altid gav ballade og skænderier. Men nu da de havde lært at finde ud af at komme forbi hinanden på den smalle bro, ja, så begyndte de måske netop at mødes ved broen og for at snakke og græsse og vedligeholde deres venskab. Sådan skaber man fred i verden. Jeg hedder Birte Mølgaard, og jeg vil fortælle en historie, jeg har fundet hos en engelsk forfatter, der hed William Sansom. Han begyndte at svede i håndfladerne, og for hver trin opad føltes kroppen tungere. Han fortrød desperat, at han havde han var havnet i den her farlige klatren. Hvordan havde han nogensinde
kunne ønske sådan noget for sig selv. Unge Flæk så på sine hænder, og i det øjeblik ville han have byttet sine hænder, bare for at kunne lande i sikkerhed nede på jorden. Det havde været en stærk forårsdag. Unge Flæk og hans venner var gået rundt i parken og havde følt sig lidt for varmt klædt på, og de var så gået ud af parken og ind i et gammelt industriområde bagved med smalle gader og faldefærdige huse. Og nu stod de ved en gammel gasbeholder, der ragede noget op over de øvrige bygninger. Og de stod og smed mursten op på dens rustne sider. Flæk kastede sine mursten, forsøgte i hvert fald at kaste dem højere end de andre, fordi der var en pige, han gerne ville gøre indtryk på. Han havde en fornemmelse af, at hun kiggede på ham, og han følte sig sådan lidt bredere over skuldrene. Hun var mørkhåret, og hun havde sorte øjne og en lille trutmund over nogle lidt skæve tænder. Hun rynkede næsten altid brynene, og Flæk kunne godt lide hendes beslutsomme og viljestærke udtryk. Og nu sagde hun pludselig, jeg vil vædde på, at du ikke tør klatre højere, end du kaster. Og sådan en ubetænksom spøj kan på et øjeblik skabe en desperat ondskabsfuldhed. Alle mærker stemningen, der er nedenunder. Der er en misstemning. Man begynder at grine lidt højere og råbe lidt højere. Og straks var der da også et par af drengene, som råbte, nå, det er da klart, han kan da ikke klatre højere end sig selv. Flæk lød som om, at det var der ikke noget særligt. Jeg kan klatre til toppen af hvad som helst, sagde han. Nå, sagde pigen, så kan du klatre op til toppen af gasbeholderen. Alle var utilpas nu. Flæk forsøgte stadigvæk at lade som om, at det var da et let job. Men så var det, at pigen kom med en bemærkning, han ikke kunne komme udenom. Hun tog sit lommetørklæde, og så sagde hun, så kan du jo binde mit lommetørklæde fast oppe på toppen som dit flag. Og selv her kunne Flæk have grinet det hele væk og være gået sin vej. Men så var pigen begyndt at hoppe op og ned. Runger det sådan lidt? Ja. Jeg tror, det er højtalerne der. Sådan der. Er det bedre? Men så var pigen begyndt at hoppe op og ned, og det havde forvirret ham. Så han var bange for, at han var begyndt at stamme. Og den stammen, den måtte for enhver pris skjules. Så begynder vi, sagde han, og drejede sig rundt imod gasbeholderen. Han forsøgte at slentre, sådan for at se afslappet ud. Og bag ved ham lød et kor af hujen fra de to drenge og fra pigen. De hånede ham. Sådan besteg jeg Mount Everest, råbte de. Han kommer nok hurtigere ned, end han kom op. Den eneste, der ikke sagde noget, var den tredje pige. Hun var allerede skræmt. Hun vidste nemlig, at hvilken tragedie, der end måtte indtræffe, så ville al skylden havne hos hende. Og det til trods for, at hun var den eneste, der ikke havde åbnet munden overhovedet. Koret bag ved ham hudede stadigvæk og holdt ham til ilden. De råbte og skreg, og han havde drejet sig sådan lidt fra side til side, og de råbte, ja, prøv lige at se på ham. Han er så usikker på sig selv. Han ved ikke, hvad side han skal gå til. Der var ikke nogen vej udenom.
mærkede han. Han forsøgte sådan at slå det hen og tage det lidt let, og det er jo bare et let lille job. Men så var det, at pigen havde smilet til ham. Og det mærkede som, det føltes som en ægte opmuntring. Og så sagde hun, du behøver altså ikke at gøre det alligevel. Jeg tror på dig. Men det var for sent. Fleck havde allerede følt en glød af hæder. Og nu rankede han sig, kastede et dramatisk kys til pigen og småløb hen imod gasbeholderen og op ad de første trin på den laveste stige. Han klatrede til cirka første sals højde på en af bygning, i højde med en af første salene på en bygning ved siden af. Og så var han utilpas. Det kom bag på ham, at højden påvirkede ham så stærkt. Alle muskler blev unaturligt anspændt, og han kunne bare ikke lide det at være så højt op. Så han saknede farten. Han klatrede til til slutningen af den første stige. Han følte egentlig en sær magt over hver eneste vaklende bevægelse. Og nu klamrede han sig til den laveste stige med en akavet knæstilling. Han var nået op til jernstigens begyndelse, den lodrette jernstige, der gik op af gasbeholderen. Og her holdt han pause. Han mærkede jernet koldt og grynet, fordi rusten fik nemlig jernet til at gå i flager. Og sådan en flage af rust landede på hans ansigt. Så han var nødt til at gøre et kast med hovedet for at slippe af med den rustflage. Og den bevægelse var ved at koste ham balancen. Nedefra hørte han stadigvæk råb fra drengene. Han kunne ikke høre pigen, men han så hendes søde lille trutmund for sig, og det syn gav ham styrke. Han klatrede længere op. 10 ringe mere. Og så mærkede han, at håndfladerne var fugtige. Han var bange. Hele hans krop indrømmede det. For første gang tænkte Fleck, at det, han havde givet sig i kast med her, det var en umulig opgave. For hvis han var så bange, ved 30 fods højde, hvordan ville han så ikke have det ved 60? Støt klatrede han videre opad, bange, men ikke desperat. 10 ringe længere oppe begyndte han at svede voldsomt. Hans hænder lige frem drev med våd rust. Alle muskler smertede. Og inde i hans ører, der lød en stemme fra hans eget blod. Bare ikke se ned. Ikke se ned. Hans venner dernede var blevet chokerende små. Han så kun deres opadvendte ansigter. Deres kroppe var fuldstændig væk. 3/4 op af gasbeholderen blev Fleck desperat. Han ønskede nu intet andet end at komme ned på jorden. Hurtigt. Tårer steg op i hans øjne. Han lukkede dem, lukkede alting ude. Og så hørte han
så hørte han pigen skrige dernede. Han kunne også høre, at hun havde grædt. Sæt den på plads, skreg hun. Og i et glimt så han ned. Den nederste stige var væk. Drengene havde, ja, for sjov eller i ondskabsfuldhed, fjernet hans eneste mulighed for tilbagetrækning. Fra jernstigens nederste trin, allerlængst nede, hvor jernstigen stoppede eller startede, derfra var der et fald på 6-7 meter. Ville det være muligt for ham at klatre derned og derfra appellere til dem? Det overvejede han. Men så var det, han så, at de var ved at gå. Hele gruppen var ved at gå. Den tavse pige var nu fuldstændig hysterisk af angst. Hun mærkede den rædsel, som de alle sammen ville komme til at mærke. Jo, de gik virkelig fra ham. Ligeglad med, at han var alene der i sit rustne fængsel. De gik derfra, uden at vide, at han var i vanskeligheder. Han stirrede på sine hænder, forsøgte at forestille sig, at han slet ikke var så højt op, som han faktisk var. Så klatrede han endnu 10 ringe op. Han måtte nærme sig platformen deroppe på toppen af gasbeholderen. Han så op for at måle afstanden. Frygten sad i ham. Den tappede ham for kræfter. Han drev sig opad med sine sidste kræfter. Han var fuldstændig fortabt nu. Han var blevet lille, ligesom hans venner dernede også var blevet små. Han klatrede videre opad med spredte ben og albuerne udad som en lille frø. Og nu nåede han til den sidste ring, og med rædsel så han en rusten flade. Det var den sidste ring, og der var endnu et stykke op til platformen. Den ragede ud 5 fod over ham. De sidste ringe manglede simpelthen. Og de 5 fod var umulige at passere. Han hamrede sine ben ind i de nederste ringe, eller de ringe, der var under ham, og armene ind i dem, der var over. Og så hang han der, skælvende, uden at vide, hvad han mere kunne gøre.